멋있었습니다. Der er nu blevet vendt. Har du set, der er sådan noget træ mellem det der? Det er for, at toget ikke bliver skræmmet der. Man ikke får nogen skrammer. Nu bliver det spændende at se, hvad for en af dem, der rammer først. Det anede mig. Det er den derinde, der ryger ned først. Skal du se, hvad jeg sagde? Den der anden rammer fast. Så ligger den lidt igen. Så sidder den der.
Nu går der lidt tid, inden den der kommer ned. Ja. Ligger den, som den skal.